Velkommen til alle sammen tilbage til endnu en video. Velkommen til en fodboldreaktionsvideo, hvor vi i dag faktisk skal se noget, vi har set før i tiden, men han uploader dem faktisk relativt ofte. Jeg er faktisk lige på min kanal nu for at være herinde, og hvis I jo er nye på kanalen, så kan I jo lige trykke på subscribe. Men det kan jeg ikke, fordi jeg er på min egen kanal, er på min egen kanal bruger. Men vi er på 17.000 subs nu faktisk. Tusind tak for det. Det er mega lækkert at se. Jeg vil også sige, at jeg har begyndt at være ret aktiv og sådan uploade en masse forskellige videoer. Jeg uploadede lige i dag, hvor jeg optager den her tester Mr. Beast Burger i London. Og så har jeg uploadet lidt vlog, og så en masse fodboldsnak-videoer, så er der fodboldreaktion. Så kommer der quiz-videoer, tierlist-videoer og sådan god blanding og alt muligt. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan blive ved med at uploade relativt ofte med de her lidt form for forskellige videoer. Fordi jeg kan virkelig godt lide at lave det her second channel content. Jeg synes, det er hygge. Jeg synes, det er rart. Sådan, det er som om... Jeg ved ikke hvorfor, men det er som om ens pres er væk, når man er på second kanal. Og det lyder mærkeligt, fordi 17.000 subscribers, altså det er jo, det er mange. Det er rigtig, rigtig mange. Men jeg synes bare, at jeg får bare slappet mere af. Sådan, altså, jeg elsker også at lave video på min kanal. Don't get me wrong. Men jeg synes bare, at det her, det er så, jamen det er bare lidt mere længt tilbage-agtigt, sådan, hvor ved min kanal hurtig redigering, skal lave de vildeste, sådan redigering, ja, og optage, hvor det her, det er sådan... Ja, det er sådan to forskellige ting, som jeg kan lide på hver deres måde. Det er sådan en god kombi. Anyways, for 2 måneder siden, der lavede jeg en video, der hed de mest populære clips i fodbold lige nu. Og det mener jeg var så en form for what the fuck moments i fodbold. Han laver dem relativt ofte. Og vi skal se en ny en i dag, som er blevet uploadet den 21. marts. Så det er sådan meget recent de forskellige ting, der nu er sket her på det seneste i fodbold. Vi egentlig bare skal reagere på dem. Det hedder what the fuck moments i fodbold, så... Jeg ved ikke, hvad vi kan forvente. Sidste gang mener jeg, at den også hed det, og så var jeg sådan lidt, hvad kan vi forvente her? Så blev det også bare sådan lidt mest populære klip til fodbold lige nu, og det kunne også godt være, det blev for. Men smid like, subscribe hvis I er ny, og linken i beskrivelsen, som sagt, til nok en af videoer, og lad os det bare komme i gang. Vi trykker play. Jeg har jo selv eller sat min musik ind selv, fordi at ellers så får vi nok copyright. Men lad os nu se, hvor der... Den her mega random. Den er så random, fordi... Okay, for den her vinkel ser det ikke så mærkeligt ud. Det her, det var Palace og Everton, der spillede forleden. Jeg ved ikke om I sådan, altså var jeg den eneste, der troede, da jeg så den i første gang? Prøv lige at se på bolden her, jeg tror det er Isse, eller hvad han hedder. Prøv at se, det ligner jo, den er på vej ud af stadion. Og så rammer den stolpen lige pludselig. Altså her ser det mere normalt ud, men sådan, det så bare så mærkeligt ud for den vinkel. Men ja, fair play til Everton for lige at slå, nej, Crystal Palace er det jo for at slå Everton ud. Det der, altså, okay. Og jeg ved godt, folk de vil sige, Matt, det er fordi det er en Tottenham-spiller, du siger det her nu, men... Der er for mange situationer der. Vi kan også nævne et andet eksempel, sådan, bare lige for at jeg kan putte det sådan, på lige fod, nu når der er en Tottenham-spiller. Jeg mener, at Alexis Sanchez gjorde også noget lignende for et par år, eller for nogle år siden er det jo så efterhånden mod Leicester, hvor der blev et indkast, hvor... Okay, Fuchs, han, det var faktisk relativt hårdt, han gjorde, men stadig ikke nok til, at man ligger sig ned og begynder at døde det. Men det her, det er jo pinligt at se på. Også bare Ricky Leon reaktion bagefter. Altså, come on, slap af. Jeg er ikke længere. Lad os se her. Der bliver scoret Ajax-kamp, og han er helt op at stå, og viser sin egen... Er det Anthony, eller hvad han hedder? Baller. Blev han skadet, eller hvad? Og blev han ned og blev skadet? Hvad der foregår? What? Nå, ja. Okay, han skulle simpelthen rushe sig på banen, for at spillet kunne stoppe, I guess. Oh my god, er det Gudsen? Er det Gudsen hernede, eller hvad hernede, ham på målet der? Spiller han stadig fodbold? Crazy. Og så er der selvfølgelig kamp, rammer stolpen, Daniel James. Det der, det er så et mærkeligt mål. Bliver det ikke til mål der? Ja, og så dårlig clearing. Tæmmer den ned der. Og så scorer Rodrigo, som vi så ikke fik lov at se. Det der var jeg sådan lidt i chok. Jeg var sådan, okay, er der en mand? Sådan helt ærligt, det første jeg tænkte, det var sådan, er der en legit mand, der går ind med på fodboldbanen og tager sit eget liv nu? Det var sådan, altså det var skræmmende. Det var legit skræmmende at kigge. Heldigvis så var det bare et udråb, eller hvad man kalder et opråb til noget stop olieværk. Noget jeg ikke har sat nok ind i til at kunne snakke om, så derfor så går vi bare hurtigt videre for det. Det der, det var også bare, det var overalt på Twitter med, at fucking dommeren bare sprinter lige pludselig out of nowhere. What the fuck moments, vi kan vel også tage op, at Barca har været shit i en god lang periode. Så er de selvfølgelig blevet sådan ret gode igen, og så slår de bare lige Real Madrid 4-0 på Bernabeu. Det var ret imponerende. Så fair play for det, og Real Madrid finish? Nej, det er de ikke. De er videre i Champions League. Trods alt, så er det langt fra finished. Dejligt at se Barca tilbage, dog. Neuer being Neuer, I guess. Det er vel nok mit udsagn for det der. Southampton...
Oh, okay, det er også. Det er selvfølgelig også uheldigt Laporte. Nå, men så er det det. Så er det Laporte. Nå, ej. Det er sjovt, jeg ved ikke, om det kommer i den her video, men Laporte har scoret sidste sæson, hvor City spillede mod dem på Southampton Stadion. Og så havde de lagt det op på Twitter City, hvor de har sagt et eller andet sådan noget. Last time vi var her, bla bla bla. Og så har Laporte skrevet på tweetet, we go again, og så har han fucking scoret selvmål. Ja. Noget af jinx. Men det var bare lige for lidt kontekst, fordi jeg tror, der er det... Hold da fast. Okay. Så ved man da, der er derby i Skotland. Maguire, der forbliver Maguire. Ja, lægger han tilbage til Trier. Det er så pinligt at se på. Det er virkelig pinligt at se på. Og Trier er bare rastet. Okay, fair nok. Hvad skal der? Så fat i bolden. Skubber manden væk. Det bliver nødt til at se igen. Jeg rater det. Jeg respekter det. Men godt grin. Det kan jeg lige. Ja, det er så, at man kigger på bagefter og tænker, hvad fuck lavede vi? Den er ikke helt god. Jeg bliver næsten nødt til at putte lyd på den her. Which player were you when you played in the playground? Wait. Didier Drogba. Wait. If you weren't a footballer, what would you be? Michael Essien. Thomas Partey, for fanden. De spørger, hvis han ikke var en fodboldspiller, hvem vil han så være, eller hvad vil han så være, eller ja, hvem vil han så være, tror jeg faktisk, det var, eller sådan noget. Og så siger han Michael Essien. Jeg tror ikke, han forstod spørgsmålet, men Thomas Partey, han er sød. Han er uskyldig, mand. Det der, det er også bare... fuck det, og det værste er det der, det gør fucking næs. Sådan helt ærligt, det gør det. Ja. Det værste var ham der bare blev skudt på, ikke? Han lavede bare op, at han gav ham dræberblikket bag. Prøv at se. The fuck er det, du laver? Prøv at se. Han bliver sådan dræberøjne her, 100%. Ej, jeg forstår også godt, der bliver sparket lidt til ting. Kommer dræberøjne nu? Vi får det ikke engang at se. Hvor er det ærgerligt. De jubler selvfølgelig. Nkunku. Fuck, han har været varm i Bundesligaen. Nej. André Silva. Nej. Romero. Han er en god centerback, slet ikke det. Men jeg mener, det er sådan noget sidste 16 kampe, eller sådan noget, har han fået 9 gule kort, eller sådan noget lignende. Det er simpelthen for meget. Altså, så dummer man sig for meget, og har for mange hjerteblødninger i en kamp. Forsvarer ikke godt nok. Men det er bare min mening. Hvis der er for mange gule kort, så kan det blive farligt. Det er det samme sådan som Granit Xhaka. Granit Xhaka har gjort det rigtig godt for Arsenal på det seneste. Jeg bliver nødt til at tage Arsenal op, når jeg tager Tottenham op. Fordi hvis jeg tager Tottenham ned, så folk som du siger det kun, fordi du er en Arsenal-fag. Xhaka er en rigtig god form, PT. Virker god midtbanespiller. Men igen, han er også bare en, der får for mange gule kort. Nu fik han så et gule kort, hvor Aston Villa har forladt, hvor jeg tænkte, han har begået et frispark. Hvorfor får han det? Men ja, det er altid farligt at have sådan nogle på banen, når det er, de begår lidt for mange gule kort. Okay. Ja. Yeah. No fucking mercy. Okay, dommeren går simpelthen lige en duel. Jamen, det er fair nok. Ja. Screenet. Jamen, ja, fair. Hvad sker der her? Slapping him. Det var efter PSG-præstationen. Ja. Hvad skulle det til for? Nå, ja. Dommeren siger ingenting. Ja, flot kamera. Flot arbejde. Ja, okay, der er jo så... Klasse. Og han står endda så tæt på. Ej, det må være frustrerende. Nu er det ikke, frustrerende. Altså, jeg forstår godt, hvorfor han bliver omringet. Holy moly, det må være frustrerende. Bruno Fernandes. Nå, det er der, hvor Ronaldo står i stedet. Ja. Ronaldo. Ja. It is what it is. Det er det med Benjamin White. Det værste er, at han har gjort det flere gange den her sæson, uden det blev opdaget. Jeg forstår ikke, sådan, hvordan han kan slippe væk, men når der også er linjedommer og alt muligt fisk, men ja. Jesus Christ, det beskriver bare deres kommunikation dernede. Den her er heller ikke så god. Ja, det er... Ja, og så får han 2 gode kort for det der show. Jeg vidste ikke, at det var en ting i fodbold, det der. Jeg har aldrig set noget lignende, og det tror jeg heller ikke, Martinelli har vidst.
Gammel Arsenal-mand, der også lige fryser lidt der. Puha. Jeg har selv været keeper. Det er ikke det sjoveste. Det er ikke det sjoveste. Når ens hold vinder 7-0 eller sådan noget, og man bare står der med og ikke har noget at lave, og det regner bare fuldstændig. Så jeg prøver at stå i sådan flere lag sne. Skal lige have rydde op selvfølgelig. Pas. Ja, det er fint. Det er så fint. Er det en tennisbold? Han passer sit job. Ronaldo. Jeg har til gengæld set bagefter, at folk har sagt, at det er lidt en dårlig vinkel, fordi det ikke er rigtigt. Men det er så ret sjovt, at han sådan spyttede langt, selvom han ikke gjorde det. Og bliver lige holdt lidt i bukserne, det er fint. Det er godt taget. Og igen, det der med at clear, og så ikke lige kigge, hvor man clear den hen. Det er det bedste, så var det ikke et selvmål. Det er det positive, de kan tage med derfra. Der er meget Arsenal lige nu, synes jeg. Var det bare fordi Ramsdale tog en... Hvad? Nå, det er den med Brendan Rodgers. Det sjove er, og kontekst igen for det her. Brendan Rodgers, han gjorde det der også i udebanekampen i den her sæson. Eller, ja. Da Leicester spillede mod Arsenal på King Power Stadium, hvor det der frispark med Maddison, hvor Ramsdale også tager den, der stod han også sådan der med fingrene op, og så tog han dem ned bagefter. Så han har gjort det der to gange i den her sæson mod Arsenal, og det er bare jinxet begge gange. Så. Rudi Sarr ligger op i 200. Løb. Jesus Christ, bro. Han er ret sur. Der blev til gengæld spyttet lidt. Han ramte ham endda. Ja. Okay, begge to blev smidt ud. Den ved jeg ikke lige, hvad jeg skal synes op. Men jeg forstår ikke godt, hvorfor man bliver smidt ud, hvis jeg spytter den ind i ansigtet. Så er det sådan lidt sådan, what's the point i at have dig herinde? Maguire, ja. Maguire igen? Okay. Ja. Det er fint. Var det ikke her, hvor Elfenbenkysten tog så mange dumme straffe i streg? Eller var det bare det der straffe? Var det det? Jeg tror... Nå, det var det. Der kommer simpelthen fodboldquiz frem lige pludselig. Anyways! Det var simpelthen det for den her video. Jeg tror det var fordi Elfenbenkysten, var det ikke noget med, at de har taget så mange elendige straffespark? Eller var det... Jeg kan faktisk ikke huske det. Der var et eller andet hold til African Cup of Nations. Blev ved med at lave sådan nogle, prøv at lave sådan nogle smarte straffespark, og det lykkedes bare ikke for nogen af dem. Og det er sådan ret sjovt at se til side, at de bare, tager du bare nummer i straffespark, og så skruer på det. Vær du bare sikker, i stedet for alt det der andet der. Det ser fedt ud, hvis det lykkes. Du ligner en kæmpe taber, hvis det ikke lykkes. Anyways, tak fordi I gør så med på den her fodboldreaktionsvideo. Smid selvfølgelig et like, hvis du ser flere reaktionsvideoer. Subscribe, hvis du vil se nye. Og se selvfølgelig bare til næste video. Hej.